Hej alle sammen, i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg påfører extensions. Så ja, I kan jo godt se, at jeg har sådan lidt ikke så forfærdeligt langt hår. Jeg har selvfølgelig langt hår, men ikke så langt hår, som I kan se, ikke? Så ja. Så det første jeg gør, er at lige ræve mit eget hår igennem. Selvfølgelig. Så det ikke er helt vildt filtreret. Når jeg putter min extensions i. Så ja. De extensions jeg bruger, det er sådan nogle her fra Amerika, som jeg fik en kammerat, fordi det var han for 3 måneder siden eller sådan 2-3 måneder siden. Og de kommer selvfølgelig ikke sådan her. Her farvede det her nede i går. Det her mørke nede i går. De kommer i, altså den her fra den butik, jeg købte, der fik jeg den i den her farve. Den her lyse en, de har her. Hvis I kan se. Ligesom mit eget her. Så den passer ret godt ind. Og den kommer med sådan 4 af de her træklips. Og så kommer den med 4 af sådan nogle her, indklips hedder det. Og så skal man selv sy sådan en, så skal man selv sy resten på. Og så kørte der sådan 2 mere med altså en indklips, og så skulle man selv sy den her klik-ting på. Den her clip on-off ting. Så ja, nu vil jeg vise jer, hvordan jeg påfører dem. Jeg vender mig lige om en gang. Allerførst, man siger, at jeg lige drejer hovedet lidt. Allerførst, så tager jeg her for ørerne. Så tager jeg det op. Så der hænger lidt hår tilbage. Så tager jeg bare sådan en helt almindelig hårspænd-agtigt noget, sådan hårklipsting. Og så tager jeg det sådan op på mit hoved, og så tager jeg den og klipper den først heroppe. Ja, sådan der. Og så tager jeg første af mine træklips. Så tager jeg bare og lægger den her. Lægger den fast. Sådan her. Så tager jeg 1 af mine træklips. Og prøver at føre længere op. Ja, nu har jeg taget den lidt længere ned, fordi ellers drejer det lidt og sådan. Så sådan der. Og så sørger jeg for, at det er dækket. Sådan rimelig godt, ikke? Og så tager jeg her for øjenbrynene. Herfra, hvor øjenbrynene slutter her. Og så tager jeg sådan, og så gør jeg sådan her. Og så tager jeg sådan op. Den op, og så tager jeg min klemme igen. Og så tager jeg bare klemmer den fast igen. Så tager jeg endnu en træklips og påfører herpå. Påfører lidt sådan langt nede, så der er plads til den sidste træklips. Det er så den sidste, jeg putter om i nakken, den her. Det er sådan endnu en træklips. Jeg ved, der er ret mange træklips, men det er der bare en pakke. Og så tager jeg dem op, sådan her igen. Så tager jeg den ned. Håret så. Og så sidder de om i nakken, ikke? Okay. Så her foran, så tager jeg bare mit eget hår og løfter. Skal I se, jeg hørte nogen extensions? Nej, det er bare lige ved at sige, at der ikke var nogen extensions. Der er ikke nogen extensions med inde i mit eget hår og løfter. Og så tager jeg bare mit eget hår og løfter op. Så tager jeg en først her. Så lige se der. Og klikker ned. Så tager jeg en til. Og klikker ned. Og så tager jeg en sidste. Man kan selvfølgelig også bare vælge at tage 2 i, men jeg har altid 3, så mit hår bliver lidt mere tykkere. Okay. Og så gør jeg det samme hen i den anden side. Så jeg tager bare en klip, klikker ned. Så endnu en klip, klikker ned. Og ved nogle gange, hvis der ikke helt er plads til det her henne, så tager jeg sådan og løfter en lille smule op. Og så tager jeg bare lidt over. Sådan her. Som sådan et, jeg gjorde nu. Og så tager jeg stiller det op i 2 sektioner, og så tager jeg det sådan foran. Så. Og det er så sådan, jeg påfører mine extensions. Jeg håber, I kunne lide videoen, og
Så ses vi i min næste video. Hej hej!